Hej. Næste gang der arbejder vi videre med pressefotos, og den her lille videoseance, den kommer til at omhandle nogle eksemplariske pressefotos. Altså pressefotos, der er særligt gode af den ene eller den anden årsag. Selve den her video, den kommer til at foregå lidt anderledes end normalt. Jeg kommer ikke til at snakke så meget. Til gengæld så skal I nogle gange, mens I ser videoen, stoppe, altså trykke pause, og så lige kigge på nogle billeder ud fra en model. Den model, vi kommer til at arbejde med næste gang, den ser sådan her ud, hvor man i første omgang kigger, eller danner sig et overblik over billedet, altså lige tager fat i ens førstehåndsindtryk. Derefter så gennemgår man billedet sådan helt teknisk, laver en teknisk analyse af motiv, komposition, vinkel, altså hvilket perspektiv billedet er taget i. Farver, lys, undergenre, altså er det et reportagebillede, er det et nyhedsbillede, er det et hverdagsbillede, illustrerende foto, hvad for en genre er vi i, og selvfølgelig også kigge på temaet. Dernæst så skal man vurdere lidt på billedet, altså hvorfor har fotografen taget billedet, hvad er hans intention med at tage billedet og vise billedet til os. Til sidst så skal man perspektivere til den store sammenhæng, altså se på om billedet har en eller anden samfundsmæssig funktion. Men den her analyse, den kommer vi meget mere ind på næste gang. Men har jeg den for øje, så derfor så får I lige 2 sekunder til at finde en blyant og noget papir, og så skrive den ned, så når I har den ved siden af jer, mens I sidder og ser den her lille video. Så I kan lige trykke pause nu, og så finde papir og blyant, skrive de her punkter ned, og så går vi videre med billederne. Det her er det første billede af i alt 4, og jeg foreslår også her, at I lige trykker pause for at sidde og kigge på billedet, gennemgå det bare hurtigt i forhold til den analyse, jeg havde på før, som I har skrevet ned nu. Og så skifter jeg ellers billederne, så når der kommer et nyt billede, så trykker jeg bare pause der. Det var altså de 4 billeder, vi kigger nærmere på dem i morgen, og der må jeg altså gerne have forberedt en lille smule ud fra de billeder, jeg har set her. Vi ses. Hej.